Hej, mit navn er Bente Fogh Jensen. Jeg er underviser i engelsk på læreruddannelsen i Haderslev, UC Syd. Men i den her film vil jeg fortælle jer noget overordnet omkring professionsbacheloruddannelsen til lærer. Så formålet med filmen er at give jer indsigt i, hvilke overordnede forventninger og krav, der stilles til jer, både som studerende i den her professionsbacheloruddannelse, men også når I bliver professionelle udøvere i jeres kommende erhverv som lærere. Professionsbacheloruddannelsen er særlig på den måde, at vi uddanner til en profession, i modsætning til universitetsuddannelserne. Det vil sige, I skal som kandidater kunne varetage en professionsopgave fra dag 1. Når I er færdigdimitteret som lærer i juni, skal I faktisk være i stand til at kunne stå foran en klasse 1. august og kunne varetage professionsopgaven igennem de kompetencer, I forhåbentlig har erhvervet jer igennem uddannelsen. Så det vil sige, at vi skal uddanne professionsparate kandidater, der igennem uddannelse skal have erhvervet sig en særlig faglighed til at kunne virke i praksis, kunne udvikle praksis og kunne forvalte praksis på et fagligt og etisk grundlag. Og de 3 elementer vil jeg vende tilbage til. Men nu til noget lidt mere overordnet omkring, hvordan professionsbacheloruddannelsen og andre uddannelser er organiseret i, ikke bare i Danmark, men i EU. I hele EU, der bruger vi noget, der hedder et ECTS pointsystem. Og det betyder European Credit Transfer System. Det er udviklet i EU, og det er udviklet til ligesom at udtrykke en fælles europæisk standard. Det vil sige, hvis I for eksempel tager en del af en læreruddannelse i Danmark og finder ud af, at nu vil I gerne læse resten af uddannelsen på et andet universitet i Europa, så kan de ECTS-point, I har erhvervet jer igennem de forskellige moduler, I har læst, de kan bruges til, at I kan få overført merit, så I ikke skal starte helt forfra et nyt sted. ECTS-point siger ikke noget om niveau, det siger noget om arbejdsbelastning. Og alle uddannelsesinstitutioner i Danmark, eller alle videregående uddannelsesinstitutioner i Danmark, skal anvende det her ECTS-pointsystem. Et årsværk som fuldtidsstuderende svarer til 60 ECTS, det vil sige ca. 1650 arbejdstimer, og hvis vi regner lidt på det, så kan vi se, at et ECTS-point svarer til 27-28 arbejdstimer. Hele professionsbacheloruddannelsen til lærer svarer til 240 ECTS-point i alt. Man kan også sige, at et modul på 10 ECTS-point, det svarer altså til ca. 270 arbejdstimer for jer som studerende. Udover ECTS-point, så har vi også udviklet en fælles kvalifikationsramme, eller en kvalifikationsramme i Danmark, som er tilknyttet den overordnede europæiske kvalifikationsramme. Og den kvalifikationsramme skal give et overblik over de kompetencer, kandidater forventes at have erhvervet sig på et bestemt uddannelsesniveau. Det lyder sådan lidt langhåret lige nu, men det vender jeg også tilbage til. Den gældende kvalifikationsramme, vi arbejder ud fra nu, er fra 2008. Og hvad er så kompetencer? Ordet kompetence, det vil I møde rigtig mange gange gennem jeres uddannelse. Og kompetencebegrebet består af 3 dimensioner, nemlig viden, færdighed og refleksion. Og en kompetence er en betegnelse for, at man er i stand til at anvende de her 3 dimensioner til at kunne løse opgaver i praksis. Men da praksis er kompleks og forskelligartet og under stadig udvikling, så er det ikke nok, at man som professionsbachelor er i stand til at varetage professionen. Man skal også kunne udvikle praksis. Og det er jo lidt det, jeg lovede at komme tilbage til fra det, jeg talte om før. I slutningen af uddannelsen, der skal man i gang med at arbejde med sit professionsbachelorprojekt. Og det er et projekt, det vil I høre nærmere om, når I når dertil. Men i det afsluttende professionsbachelorprojekt, der skal vi vurdere, i hvor høj grad I har opnået de krævede professionsbachelorkompetencer, altså de overordnede professionsbachelorkompetencer. Og de overordnede professionsbachelorkompetencer er henholdsvis refleksionskompetence, undersøgelseskompetence, udviklingskompetence, formidlingskompetence og studiekompetence. Og nu vil jeg udfolde hver enkelt lidt mere for jer. Refleksionskompetence. Det handler om
at kunne foretage fokuserede refleksioner af praksis. Altså kunne iagttage og observere praksis, og kunne reflektere over, hvad der sker. Og man skal også være i stand til at kunne veksle mellem et konkret og et mere generelt plan. Det består også i at kunne identificere og beskrive problemstillinger. Det består i at kunne forholde sig til egne antagelser. Tit så har man, eller det viser forskningen faktisk, at man har rigtig mange antagelser fra sin egen skoletid, og man har en forhåndsforståelse i forhold til, hvad der sker, og det er vigtigt, at man udfordrer den forforståelse. Man skal også være i stand til at kunne anvende teorier, når man reflekterer. Det er faktisk rigtig vigtigt. Når man nu kommer ud på de skoler, hvor I skal ud og observere praksis, så vil I tit møde udsagn som for eksempel, al den teori, I lærer på seminariet, det kan man slet ikke bruge i praksis. Det her, det er nemlig virkeligheden. Eller, det kan godt være, at din lærer på seminariet siger, at du skal integrere sprog og sprogbrug i dine planer, men jeg synes nu bare, at du skal koncentrere dig om at undervise i det emne, du har valgt. Og hvorfor møder man de her udsagn? Jamen det gør man, fordi at der er sket et paradigmeskifte i uddannelsen til lærer, og også i efter- og videreuddannelsen af lærere, hvor man før var meget praksisorienteret, kiggede meget på den gode praksis, så er uddannelsen til lærer i dag meget, der er krav om, at den baserer sig rigtig meget på forskningsbaseret viden. Og derfor så kan lærerne ude på skolerne godt føle sig lidt udfordret, når der kommer en lærerstuderende, som insisterer på at bruge teorien. Men det skal man ikke lade sig slå ud af. Nogle af de udfordringer, vi har i uddannelsen, det er, at mange studier viser, og det er ikke så overraskende, at det de lærerstuderende typisk synes er mest anvendeligt, det er de meget professionsspecifikke og praksisnære dele af læreruddannelsen. Og det er også det, man som nyuddannet tit finder mest anvendeligt. Altså man er nødt til at have nogle idéer til aktiviteter, man kan lave med børnene for eksempel. Og som jeg sagde tidligere, så er der også undersøgelser, der viser, at både lærere og lærerstuderende i meget høj grad bygger deres vidensgrundlag på egne skoleerindringer og livserfaringer. Men for at vi kan blive ved med at udvikle skolen, for som vi så tidligere i filmen, så er det ikke bare det at varetage opgaver, men faktisk også at udvikle praksis. Så er vi nødt til at se de her livserfaringer i øjnene og italesætte dem. Og noget af det, I skal lære på læreruddannelsen, det er, at det ikke er nok, at man tror og man synes, fordi det har jeg selv oplevet. Nej, man skal faktisk også vide, og det vil sige, man skal anvende teorier til at beskrive praksis. Den næste kompetence, det er undersøgelseskompetence. Og den består i, at I skal kunne foretage små eller store undersøgelser. I skal kunne afklare og formulere en problemstilling. I skal kunne vælge og anvende relevante undersøgelsesmetoder. Det kunne for eksempel være observationer, det kunne være interviews. Her i første del af uddannelsen, der vil I lære om observationer. I skal være i stand til at kunne bearbejde de data, I indsamler, og I skal også lære at være i stand til at pege på, hvordan jeres undersøgelsesresultater kan indgå i udvikling af praksis. Og det næste er så nemlig udviklingskompetence. Og det består i, at I skal være i stand til at forbinde jeres egne analyser af praksis med undersøgelsesresultater, som er lavet af rigtige forskere. I skal være i stand til at kunne samarbejde og indgå i dialog med forskellige parter, og I skal også kunne være i stand til at pege på konkrete veje til udvikling af praksis. Og det her, det er altså ikke kun vigtigt, mens I læser på læreruddannelsen. Det er noget, som er vigtigt igennem hele jeres praksis som lærer. Den næste kompetence, I skal tilegne jer, det er formidlingskompetence. I skal være i stand til at kunne formulere jer mundtligt og skriftligt om professionelle anliggender, og I skal være i stand til at indrette jeres formidling efter forskellige målgrupper og situationer. Og det er også noget, som vi vil arbejde med i de første moduler, at I skal lære at skrive på en bestemt måde, når I skriver om praksis. Og endelig er der studiekompetence, og det består i, at det er jo sådan set det, I skal i gang med nu, at I skal kunne søge viden, I skal kunne bearbejde den, og I skal kunne forholde jer til viden. I skal kunne målrette og systematisere jeres studie og planlægge jeres tid.
I skal kunne observere og reflektere over jeres egne læreprocesser, og I skal samarbejde med medstuderende undervisere og vejledere. For jeres vedkommende bliver det mest samarbejde med undervisere og vejledere, da I jo studerer på en lidt speciel måde. Og endelig har vi her litteraturlisten. Det er nemlig også sådan, at fordi at det ikke er nok at tro og synes, men man skal vide, så skal man selvfølgelig også kunne referere til de kilder, hvor man har sin viden fra. Til sidst vil jeg ønske jer rigtig god arbejdslyst, og jeg glæder mig til at møde de af jer, der skal læse engelsk.